User joined your channel. God aften. God aften. God aften, Håkan. Ja, god kväll, Håkan. User joined your channel. Jag håller på att ladda ner det landskapet Katalonia. Ja. Men det var inte så stort, så det ska väl gå fint. Ja, det fyller inte så mycket. User joined your channel. God aften. God aften. God aften. God aften. God aften. God kväll. Ja, god aften, Torben. Ja, tack. Der er der ikke kommet noget op endnu. Nej, jeg har ikke sat noget. User joined your channel. God aften. God aften, Claus. God aften. Ja, god aften, Claus. God kveld. Nå, det kan være, jeg skal hoste dem. Og den er ikke kommet op? Jeg har ikke set den endnu. Ja, heller ikke. Jeg sidder her og undrer mig lidt. Nej.
User joined your channel. Hi, this is Stefan speaking. Hi, Stefan. Tim, is there a server running? No, I'm just about to set it up. I think Finn forgot or he ran into some problems. So just give me 2 minutes. You will have it. Thank you. Thank you. Er vi enige om, det er dag 2, vi flyver? Det var det i Catalonien. Ja, jeg håber, det er den rigtige, jeg har sat op her. Så. Jeg har kun givet dem dag efter navne, ikke efter hvilket landskab det er i, vel, så. Okay. Der står dag 2 i mailen. Super. Er det en turnering, man skal være med til? Nej, nej. Det er bare almindelig Eurobattle. Så den kommer til at hedde Eurobattle A. Ja. Ja, så kan jeg se den. Det var godt. Det kan jeg også. Hun vil tage at ud i 2.000 meter, når skypassen er 14.50. Ja. Jeg kan lige lægge terrænhøjden oveni, så det bliver nok ikke så slemt. Ja,
det må vi så se. Vi ser inte blockera. Ja, alltså det kan, jag vet inte om det är jag, men det ser ut som vi står två stycken på samma plats, så jag kliver ur på seende lite bättre. Jag stänger ner igen. Ja, bra goda och in igen. Jag tänkte Bent, du står ju fram eller bakom mig, tänkte du se hur det står ut. Bättre nu. Ja, jag kommer där framme i hvert fall. Der er ikke nogen af motorflyene, der starter. Ja, men nu är du längst fram då. Nu er der noget, der kører. Ja. Er du helt ude, Håkan? Ah, nu er jeg inde igen. Jeg er næst sidst. Ja, ja. Jeg startede nu. Det var godt, tak. Men han, det var KMI også hoppet ud. Jeg ved ikke, hvad det er, som gør, at det bliver så. Ej, jeg havde håbet på at finde vel hosten, men det kan være, det er min skyld, min computer er lidt presset med alt det software, jeg har kørende. Men det går da. Ja. Ja, det bliver sikkert bra. Den har meget fine pinkoder i hvert fald. Ja, det er godt. Ja, jeg tappede kontakten igår, så ni gjorde det godt. Jag såg du, Finn och Tim och Klaus, ni var i topp. Ja, det gick fint igår. Är det en skam du rör ut där, Håkan? Ja, jag tappar kontakten ibland. Jag har ingen fast linje. Jag kör på mobilt internet. Ja. De har lagt fiberkabel i dalarna. Ja, de har lagt fiber utanför mitt hus, men jag har inte anslutit med en. Men det ska jag. Ja, det är en god ting. De vill ha 20 000 vill de ha. Ja, det är många ting. Är det inte samma i Danmark? Nej. Och varför är det inte det? Det ved jeg ikke, Håkan. Ja, det er det nogen steder, Tim, fordi jeg skal give en formue for at komme på. Jamen, jeg bor, hvor det er tyndt befolket. Jeg skulle give 1700 kroner for at komme på. Oj. Det var ingenting.
Jeg skal give 1900 om måneden for at være på. Hold da. Godaften. Jeg har ikke betalt noget for at blive tilsluttet. Ja, godaften, Jens. Det er jeg heller ikke. Nej, okay. Det er nok... Jamen, det ved jeg ikke. Det må være, fordi det ligger direkte i vejen. Jeg har jo et problem. Jeg bor lidt ude på landet. Det går kan det, fordi vi betaler så meget skat i Danmark. Ja, det tror du. Inte vi gör. Ja, det är nog tillräckligt här också. God afton. God afton. Men ellers Håkan, vi kan bytte. Hvis jeg betaler dit internet, så køber du en billig svensk Volvo til mig. Ja, det kan du. Skal du hoppe på svensk registrering? Ja, helst på dansk. Ja, men det finns många billiga nu i Sverige. Det är så många som köper nya bilar. Ja. Du får bara skriva ner vad du vill ha för modell och... Ja, problemet är att få den registrerad i Danmark. Vi betalar en folklig avgift. Ja, jag vet. Thank you.
Det er et spøjs landskab. Det ser jo ligesom det er tegnet op af blyant, hva'? Ja. Første vendepunkt, det er sådan en rigtig drageflyvested. Ja. Ægger der. Det er hippie drageflyvere. Okay, jamen så er det lige noget for dig, Jens. Ja, det må det være. Der ligger også en god skrænt der mod nord, når der er søndenvind. God aften. God aften. Beklager meget, søvn ikke var kommet op tidligere. Jamen, jeg har startet. Du har startet? Skide. Jeg har hjemmefra, ja.
så vi behøver ikke mere end den her server af at starte på. Jamen, jeg har startet alle tre nu. Nå, nå, okay. Men de fleste er inde på en min nu her. Der er 1 minut og 40 sekunder. Den hedder bare Eurobattle A. Der er 19-20 stykker inde. Det var godt selv. Jeg faldt sgu i søvn på sofaen. Jamen jeg tænkte nok, der var noget galt, så jeg tænkte, så starter jeg den bare selv op her. Det er skide godt. Ja. Thank you.
Hvor kan I komme op? Ja, sådan lige i underkanten af 2.000. Ja, ellers så skal man ind over bjergen, der kan man 21, men så er det meget længere. Det er sådan, at du lukker serveren, så skal jeg lige have den fil fra den. Ja. Hvad er det for en fil? Har du startet den igennem den genererer en Excel-fil.
Altså, jeg har kun kørt den gennem dedicated. Jamen, den genererer en CSV-fil. Ja. Det skal jeg nok lige kigge godt efter, fandt. Og så sende den til dig. Ellers så går det galt med vores egne serversystemer. Ja, det er godt klar. Jeg har ikke kørt den avanceret der, men jeg har heller ikke hostet den bare lokalt på Condor. Det er den der dedicated server. Ja, men jeg tror faktisk egentlig, det er ligegyldigt. Den laver den... det er noget, Condor laver den fil for sig selv. Ja. Tillykke, Bent. Jo, tak. Thank you.
Ja, tillykke, Claus. Jo, tak. Og Jens også, jeg ved ikke, om du fik den. Jo, jo. Jo, tak. Det håber jeg da. Ja, Bent, du skal rense dørene. Men også tillykke til dig. Jo, tak skal du have. Jo, ja, og tillykke med jer alle sammen. Ja, tillykke med alle sammen. Der er stor variation på skyhøjden. Ja, der er nogen. Ja, tillykke, Håkan. Ja, men tak. Ja, gratis. Ja, det samme, Tim. Tak. Thank you.
Og I startede ud i 2000 meter? Nej. Ikke. Ikke helt. Jeg startede ud i 1870 med nogenlunde speed på. Jeg ligger i 1900 meter. Jeg ligger 50-100 meter over basen. Ja. Og ja, Torben han kom højt lidt bagud der. Nej, det er ikke mere end en halv times tid siden, vi er gået i gang her. Du skal lægge 2 timer til den UTC-tid, der står i toppen. Så det var 20.15, vi startede. Ja, det var en god idé at gå lidt op der, Bent. Ja, det gav sgu godt. Se, 2100.
Nå, det er dig, Markus. Ja, det tænker jeg nok. Jamen, det skal jeg nok. Jeg har brug for din Gmail-adresse, så du kan få adgang til vores Google-drev. Hvis du allerede har det, så skal jeg gå ind og kigge, om det er vores fejl. Vi måske ikke har filen liggende mere. Vores Google-drev hedder Kontor Danmark. Del med mig. Så hvis du kan sende din Gmail-adresse til mig. Eller en anden e-mail, som du bruger. Det skal være den, du er logget ind på Google med. Ja, det er fint, Markus. Jeg er lige lidt ophængt nu, som du ser, men nok sørge for det. Så er det ude i 1800 meter.
Tim, du kan få 5-6-7 meter på kanten. Ja. Claus, du skal nok hente højde her, for jeg kan se, Jens han ligger oppe i bunden der. Hvad siger du, Ben? Jeg siger, du skal nok have fundet højde her, hvor vi er, hvis der er mulighed for det. Ja, måske. Jeg prøver på at gå foran det her, så skulle jeg få lidt vind på stranden her. Fordi nu har jeg indhentet Jens, og det troede jeg aldrig nogensinde, jeg skulle. Okay. Jeg kan i hvert fald se ham. Ja, så har du medfældt.
Er du med endnu, Bent? Ja, ja. Du sagde, du havde indhentet mig. Ligger du stadigvæk lige omkring mig? Nej, jeg kan ikke se dig mere. Jeg kunne også kun lige skimte dig dengang. Jeg sagde det første gang. Men jeg havde ikke forventet, at jeg skulle møde dig på min vej. Okay. Han blev også helt opgivende, Bent, der, da han så dig. Så han lå foran mig, og nu er jeg lidt foran ham. Jeg har set dig, men nu er du væk igen. Ej, du er 5 kilometer foran mig. Ja, jeg dummede mig lidt i hullet der. Jeg skulle bare være flot udenom. Jeg kunne ikke holde farten. Nej. Til gengæld har jeg god højde her. Så nu kan jeg se, at de andre, der gik udenom, de ligger lavere. Ja. Hvad mangler du nu, Jens, og hvad er din højde? Jeg ligger i 2.000, og jeg mangler 13. Thank you.
for Iben, han går til den. Okay, ja. Lykke Claus. Thank you.
Tror du ikke, det var en omvej til dem, den her? Jo, det kan være. Jeg synes, vi kom længere sydpå, end jeg egentlig havde regnet med. Ja. Men jeg havde nu samme tanke. Ja, tillykke. Bare lige slukke den. Ja, tillykke Håkan. Ja, tak. Hvor har du for høj? 1700. Ja, men det var det inte så dålig vägnivå där ändå. Nej. Tillykke. Ja, tillykke begge to. Thank you.
Kan Eagle, han kommer som svanen en helt anden vej. Ja, han kørte helt op på den ridge der. Jeg så godt, han kørte derovre. Sikkert ganske smart. Jeg tænkte også på det, men visne her, det giver også helt godt. Jeg er ikke sikker på, at det kan betale sig. Er du smidt med mig, Tim? Ja, jeg er lige til venstre på den venstre ring. Ja, det er bra. Og jeg sværmer ikke, jeg flyver. Ja, fint. Ja, men nu är det ju Kappo förbi. Vad gör jag för fel? Ja. Ja, men jag flög förbi dig på första benet. Det går då. Nu ska du få en chans nu. Ska jag jaga dig? Ja, eller se hur länge det var. När du kommer förbi igen. Ja. Det tror jag inte. Du har gjort det riktigt gott på första benen. Ja, jo, det gick bra. Men inte om man tittar på de senaste flygningarna, då har jag inte gjort det gott. Hvad fanden laver Eagle her? Var Claus? Jamen det var det samme Jens spurgte om. Han har gået helt nordpå og så gået direkte på den kurs, som vi jo også kører nu. Ja, han flyver smart. Ja, jeg har ikke set på hans side, men det er nok ikke så ringe endda. Det kan godt have været 500 meter højere til skyerne. Ja. Jeg lov for, at Ori, han flyver stærkt der. Ja, han er forsvundet. Han stak af fra mig der, da jeg lavede den fejl deroppe i det der hak der. Han gik bare udenom. Han har fået det der søgt software, hvor man kan se termikken.
Det mangler jeg i hvert fald. Du har sådan nogle hvide klatter, der hænger på himlen. Ja. Kan det ikke bruges? Lykke, Jesper. Ja, tillykke. Jo, tak for det. Ja, tillykke. Tillykke. Tak. Han skal komme ud. Ja. Ja, det var jo. Ja, det er sgu ikke sådan, at det går for stærkt.
Tror du, vi kan komme over det her, Bent? Jeg prøver at få noget højde på her. Det ser lidt lusket ud, synes jeg. Jeg håber på, at de der skyer lidt længere frem giver lidt. Ja. Ej, jeg har en 5 meter her. Jeg går lige til hver siden, så ja, folk, det stiger flot herinde af. Godt, nå, okay. Hvis du havde samme højt som mig, så går det. Jeg er i 1900. Ja, jeg kunne køre over her i 2. Ja, tillykke, Jens. Tillykke. Tillykke, Jens. Tillykke, Jens. Godt bedt. Thank you.
lidt mere knudret, det der landskab, end man skulle tro, når man flyver ud mod slutpunktet. Ja. Det er ikke bare flat, som det ser ud på kortet. Nej. Men det er jo ren modvind, Jens. Næsten. Ren modvind. At this close. That's a little. Ja, tak. Ja, tillykke, Claus. Ja, tak. Tak skal du have. Tillykke, Ben. Tak. Tillykke, Jens. Ja, tillykke. Tak. Tillykke. Tillykke, Jens.
lykke, Torben. Tak. Lykke, Claus. Tak, tak. Hvad er det? Ja, tillykke, Claus. Tak, Bent. Og ikke imod lige om lidt. Ja, tak. Jeg tror, vi lover fedtet for meget på den sidste, på den sidste skrænd hjemme af. Ja. Lykke. Jo, tak. Lykke, vent. Tak skal du have. Lykke, Mads. Tak. Jeg vil sige tak for i aften. Ja, selv tak. Ja, tak. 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 Og held og lykke til resten. Jo, tak. Tak skal du have. Tak. Ja, det blev her ikke blevet ringere, siden vi tog afsted, kan jeg se. Eller så er I bare bedre. I stedet at lægge sådan en flyveplads nede i en grusgrav. Ja. Tillykke. Tillykke, Håkan. Ja, tillykke, Håkan. Ja.
kæft, man bliver nummer 20. Tillykke, Mads. Tillykke. Tillykke til. Tak, tak. Jo, flot fløjet af Rosa. Ja. Ja, det var flot, Torben. Flot tid. Jamen det hjælp, jeg tog den anden vej. Jeg undrer mig også over, at du tog så langt sydpå der til sidst. Ja. Jeg tror, vi deler på os til. Jeg tog den norra kamp. Vi gik længere sørdet. Før det sidste vendepunkt. Ja. Hvor meget ekstra højde har I på? Ikke ret meget. Jeg tror ikke, jeg havde mere end 70 meter, måske. Jeg har 0. Det tror jeg også er nok. Tak for i aften. Lige måde, Vent. User disconnected from your channel. Ah, man ryger ned ad listen alligevel nu. Ja, der er nogen, der flyver stærkt i dag. Og der er flere dernede, Torben. Ja, Eje, han kommer rigtig hurtigt. Ja, fint, og jeg skal komme efter dig alle sammen. Ja, sådan er det. Hver gang man lige er lidt glad, det er for hurtigt inden. Det kan ikke betale sig at være ked af sådan noget. Det er lige for kort til. Ja, ja. Men den tur i går, den var slem. Der hang jeg godt nok fast der i 10 minutter i det møg. Ja. Ja, ja, men der havde vi alle sammen chancer for at komme til det. Altså, det var få 100 meter, der skilte succes fra fiasko. Ja. Men sådan er det jo ofte. Sådan er det også i det virkelige. Ja. Jamen, det er helt rigtigt. Desværre. Nå, om kan du holde speeden, Finn, så kan du lave en meget hederlig, fint præstation. Ja, men nu jeg skal lige kigge på tider nu her. Nu skal jeg kun den samme om at komme hjem. Ja. Det bliver lidt et cykelarbejde, det her til sidst her. Hvad vendte I den sidste, ikke? Kan I huske det? Nej. Nej, det har jeg heller ikke. Jeg havde sådan set overskudshøjde. Jeg vender i 1300. Jamen altså, som jeg husker det, skulle der ikke være nogen problemer. Der er lige måske et par bakker, man skal udenom, hvis ikke man kommer over den. Og så den sidste, der
skal man måske en lille smule til højre. Du er hurtigere at finde, end Egil han er. Jamen, jeg er imponeret over, at han alligevel hængte på, fordi han, jeg kom foran ham allerede fra starten af, men så gik han den anden vej. Og da jeg mødte ham igen, der lå jeg et par hundrede meter højere end ham. Ja. Ja, hvis du er hjemme om 3 minutter, så vinder du. Nej, 3,5 minutter. Ja, så vinder du sikkert ikke. Nej, det bliver lige omkring. Små 2 minutter. Du kan gøre det, Finn. Giv ikke op. Jeg giver aldrig op. Det var egentlig en sådan lidt skæg og anderledes tur. Ja. User disconnected from your channel.
var flot selv. Det var lige før det gik alt det der. Ja, det gik det lige. Ej, det var synd det der, Jesper. Ja, det var godt nok ærgerligt. Jeg når ikke at blive flyvende. Nej, når du forsøgte det samme som Fendt der. Jeg satte dig hjulet ud i hvert fald. Ja. Ja, tillykke selv. Jo, tak. Okay. Det er Svend. Ja, tillykke. Ja, jeg vil sige tak for i aften. Det ja, var hyggeligt. Det vil jeg også. Det er også. Tak for i aften. User disconnected from your channel. Nå, så er det spændende med den fil der, Finn. Hvordan fanden jeg får fat i den? Den ligger ind under, ikke ind under last track. Den ligger, men den ligger en af de andre folder der. Men den ligger der først, når serveren den lukker. Okay. User disconnected from. Men det siger, nu har jeg lukket med kontor først, så er det jo noget lort. Nej, men det har ikke noget med kontor at gøre. Det har noget med din dedicated server at gøre. Okay. Vi har alle sådan en. Ja. Markus, hvis du kan høre mig, så kom lige ind på Teamspeak en gang. Så kan jeg lige hjælpe dig. Den ligger i den her map, der hedder Race Results. Ja, nu venter jeg lige med at lukke serveren, så jeg ved, at alle er sikkert hjemme. User disconnected from your channel. Jamen, 21 sekunder fra Rosak, det er da acceptabelt. Ja, det er flot selv. User disconnected from your channel.
User joined your channel. God aften. Ja, god aften, Markus. Hvad hedder det? Jeg tror faktisk, du er inde på den rigtige. Den ligger bare under den, der hedder 08 Danmark. Er du inde på det drev, der hedder Condor Danmark? Nej, jeg er inde på Chris delte engang sådan Google Drive med mig. Okay, jeg går dig lige til medlem her. Giv mig lige 2 minutter. Okay, jeg er ikke betalt endnu. Det er jeg ikke så gjort. Jamen det håber jeg så du gør. Du kan gå ind på, hvad hedder det, vores hjemmeside. Hvis du søger på Condor Danmark, der ligger oplysninger om, hvordan man bliver medlem. Ja, ja. Jeg skal bare lige have din mailadresse. Kan du sende den til mig på Messenger? Det har jeg gjort, men vi er ikke venner, så den skulle ligge ind under... Jo, det er vi, kan jeg se. Jeg skulle mange gange have sendt den til dig. Jeg så bare en venneanmodning. Ikke andet. Jamen, jeg sender den lige igen. Ja, så var den der. Det er fint. Så skulle den gerne være der, Markus. Okay. Inde på drevet. Ja, jeg har fået den her. Ja. Hvis du har tid, så kan vi lige gå mapperne igennem, hvad der egentlig ligger af ting og sager. Yes, jeg skal nok få betalt det. Jeg har ikke nogen penge på mit kort lige nu, som min far han ligger og sover, så jeg skal have ham til at overføre. Men ja, ja, skal... det haster ikke. Tag det bare roligt, Markus. Okay. Du skal heller ikke føle dig forpligtet af det her, men vi har brugt lang tid på det, så det er dejligt, ja, det hvis vi får nogle medlemmer, det gør jo ikke noget. Yes. Sig til, når du er inde i mappen. Ja, den er nu. Ja. Den allerførste, den der hedder 0 der. Flight tracks med Ghost, det er nogle forskellige opgaver, forskellige landskaber, som vi synes, vi har fløjet godt. Der kan man downloade flight tracket, og så sige, man godt vil flyve med Ghost, og så prøve at følge med der. Okay. Ja. Og det, du er interesseret i, det er 08, hvor Danmark 4 ligger. Mm. Og der downloader du bare de filer og installerer dem. Okay. Og du har erfaring med at installere landskaber? Ja, sidste gang jeg prøvede at installere det, så fik jeg nogle problemer, hvor lige snart jeg prøvede at åbne Danmark, så stoppede programmet bare med at virke. Okay. Det du skal gøre, det er, at du skal downloade dem en af gangen, filerne. Højreklik på dem og sige gem som, eller download. Ja, jeg er gerne med at downloade den første her. Ja, du skal ikke prøve at markere dem alle sammen. Fordi så forsøger den at pakke det som en zip-fil, det tager en pokkers tid. Okay. Når så du har alle 5 filer overført til dit... ja, det ved jeg ikke. Du har vel et bibliotek, der hedder download eller overførsel eller et eller andet? Yes. Hvad har du? Har du WinRAR, for eksempel? Ja, det har jeg. Jeg har også Total Commander. Ja. Jamen, hvis du har styr på det sidste, så er det godt nok.
Det, der er vigtigt, det er, at du husker at pakke dem ud i Condor og så Landscapes. Og ikke andet. Ja. Simpelthen, roden af Condor Landscapes, så navigerer der ind og pakke dem ud. Okay. Jeg tror, jeg har det under mit... Jeg synes, Vindra er fin at bruge. Jeg ved godt, der er nogen, der godt kan lide Total Commander. Vindra er noget hurtigere. Ja. Hvad er det for en computer, du har købt, Markus? Det er bare sådan selvbyggende med ret mange, eller ret gode dele i, må man sige. Ja. Hvad har du af grafikkort? Jeg har GTX 1070 i. Hold da op. Det er sådan 8 GB, det der 5. Super. Ja. Og de barsler jo lidt med, at Condor 2 den kommer her inden for en overskuelig tid, så... Okay. Jeg vil sige, jeg kiggede på noget, der hedder X-Plane 11, som også er begyndt at lave noget, sådan noget svæveflyvning. Jeg må sige, det grafikmæssigt ser det noget mere realistisk ud end Condor. Ja. Men hvis fysikken den ikke er i orden, så er det jo helt i hegnet. Ja, helt klart. Skal jeg være den, der hedder Danmark Part 1? Den skal jeg bare... åbne og så smide den ind i landskaber. Ja, pak den ud i landskaber. Så, okay. så opretter den selv et bibliotek, der hedder Danmark 4, ind under landskab. Ja. Og så skal jeg bare hver gang hive filen ind, så putter den selv tingene ind der, hvor de skal ligge. Ja, bare du bruger dit RAR-program, eller udpakningsprogram, og angiver destinationen til at være Condor Landscapes. Nå, men jeg tager bare, hvad det hedder, Danmark-filen, og så bare, eller mappen, og så bare hiver den ind i landskabet. Er det finere? Nå, du gør det via, hvad hedder det, ja. Ja, altså via Windows. Mm. Jamen det tror jeg, det er godt nok. Ja. Hvordan er download-hastigheden her? Ja, det er fint nok. Jeg har næsten allerede downloadet part 2 også. Ja. Men en ting, der er vigtigt, du skal vide, Markus, det er, at du bliver nødt til at flyve på medium visibility inde i Options i Condor. Ja. Er det ikke noget med, ellers at få en blue screen eller sådan noget? Jo. Og det er fordi, at uanset hvor godt et grafikkort du har, så kan DirectX 7, den kan ikke administrere mere end 2 GB grafikdata. Okay. Så vi glæder os til Condor 2. Ja. Det kommer nok til at køre med DirectX 10 eller 11 og med dynamisk vand muligvis. Grafik. Nå, det vil være fedt. Ja. Vil det så også blive 64 bit i stedet for 32? Muligvis, nu må vi se. Ved I, har man nogen problemer med i Condor med at man løber ud fra memory eller løber tør for memory? Ja. Ja, det kan man da. Det sker nogle gange på de store landskaber der. Ja.
Men stadigvæk, det er ikke hardwaren, der begrænser det, det er DirectX 7. Ja, det, er, det må man sige, det er også her i 2017, det er noget lavt, må man sige. Ja, det har også 10 år på banen, det her. Nå, det har den alligevel. Ja. Noget helt andet er, det er fordi, det er, jeg havde konto på min gamle computer, der købte jeg sådan en plane pack. Og nu her, når jeg har den, så det link, jeg har fået, det virker ikke mere, det er udløbet jo. Okay, så bliver du nødt til at sende en mail ind til dem. Til udviklerne inde på, hvad hedder det, Condor Soarings hjemmeside. Ikke Condor Clock, men Condor Soaring. Ja, og så bare lige skal jeg vedhæfte, jeg har sådan en screenshot af mailen, bekræftelsesmailen, jeg har fået. Ja, det var en god idé. Så plejer de fleste tilfælde at give dig en ny kode, uden du skal betale igen. Der er flere, der har haft problemet. Ja. Men det kan godt være, at du skal forvente et langt svartid lige i øjeblikket, hvor de er ved at gøre det sidste færdigt til Condor 2. Ved du, om man skal betale for Condor igen, så få en ny opdatering, eller? Ja, det skal man nok desværre. Ja. Sådan er det også med nogle af de andre simulatorer, jeg flyver. Så når der kommer en ny opdatering, så kan man også betale for den igen. Men det er jo fair nok. Ja, det er det. Hvad så, Tim? Er de ved at være færdige? Nej, men jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved, at Ben, han er ved at være færdig med det 3D-arbejde, han skulle lave. Og så det han arbejder på nu, det er noget, som man kan sige, der kommer en senere planpack, for eksempel. Kommer der også skygader? Måske. Vi ved det ikke. De holder korten tæt, Markus. Vi aner intet. Okay. Fordi det synes jeg er en ting, der mangler lidt, de skygger der. Jamen absolut. I det hele taget dynamisk vejr, det kunne være sjovt med fronter, der kom ind og sådan noget. Ja. Tim, vil du prøve at sende den der Excel-fil til mig? Ja, jeg skal se om jeg kan finde den. Prøv lige at hjælpe mig lidt. Jeg skal ligge ind under det, der hedder Race Results. Ind under din kontormappe. Ja. Så har den, hedder den Race 1146-76813.csv, og så en dato. Jeg har edderne mange her. Jeg skal lige have arrangeret dem efter dato. Den genererer sådan en for hver flyvning. Ja, men jeg har den her for den 10. i 4. Prøv lige at se den, om WTG her stadigvæk står som Werner Racing. Høj blik. Ja, nu er problemet, det er, at jeg ikke lige har Excel liggende. Ja, okay. Så bare send mig den, som den er. Så ligger vi den. Så må jeg tage den manuelt efterfølgende. Jeg kan se, den er opdateret 22.19. Jeg har en her fra 22.36. Det er den nyeste. Ja, det er den, du skal tage. Ja. Det er den, der kommer fra din fra serveren af.
Vil du have den på, Finn? Det er mig ligegyldigt. Bare jeg får den på en eller anden måde. Du bare sender den på mail, så det er fint. Er det ikke langt det hurtigste? Jeg har fået pakket dem alle sammen ud nu, så jeg prøver lige se, om det virker. Ja. Det ser fint ud indtil videre, den loader det stille og roligt. Ah, det var en forkert en, jeg fik sendt der. Jeg prøver igen. Sådan sendt, uden tekst. Super. Der er sådan, jeg ved ikke, jeg har stort set 10 billeder i sekundet eller sådan noget. Hvad er din opsætning? Det tror jeg, jeg skal lige prøve at lægge ud af den her igen. Hvor flyver du fra? Jeg har sat den bare ind i Kongestad. Ja. Men det, jamen, det er fordi, jeg har kørt det helt op på max. Fordi det kunne den nemlig godt før, men jeg skal lige prøve at se. Jamen, jeg giver dig lige en guide. Lad mig lige starte kontoret en gang. Okay. Nej, distancen var sat på very high. Jeg ved ikke, om det kunne være. Ej, det duer slet ikke. Det kunne jeg godt i AA. Der kunne jeg sagtens køre på det, men det ved jeg ikke, om det... Men den tog den direkte ved, til, så nu er den opdateret. Det var godt. Super fedt. Så klarede vi den i aften. Skal jeg køre fullscreen eller windowed, eller hvad skal jeg sætte? Er du inde i setup nu? Ja, det er. Ja. Altså, jeg kører fullscreen emulation. Ja. Førhen kørte jeg windowed. Det giver de mest flydende framerates, men det er fordi, jeg har brug for indimellem at komme ud på mit skrivebord. Det understøtter fullscreen, ikke? DirectX 7. Ja. Så går kontoret ned. Okay. Så lidt afhængig af dit behov, men jeg vil anbefale dig fullscreen emulation, for du bliver sgu ked af det, hvis der popper en eller anden lille ting op, og så er din flyvning slut. Ja, det kan jeg faktisk godt huske fra sidste gang, at man ikke kunne tage uden det crashet. Ja. Hvad kører du med af opløsning? Der kører jeg 920x1080x632. Ja, det er fint. Så, hvad hedder det, og du har vertical sync, det kan du kun slutte på, hvis du først går over i fullscreen. Ja. Så det skal... Ellers er der en grå. Den var nemlig slået til før, kan du se. Ja. Den slået fra. Hvis du går over i fullscreen, og så sætter den til, og så går tilbage i fullscreen emulation. Yes. Og så skal du ikke have nogen af de der, hvad hedder det, stencil buffer og V-buffer og use VB right only på. Okay. Visible distance, den skal stå til medium. Ja. Og de andre kan du sætte så højt, du har lyst. Okay. Og cloud shadows og canopy reflections og alle de ting kan godt komme på os. Ja, det kan det. Okay, og der var noget med inden i, hvis man gør en i input, så var der noget med en trim, jeg kan huske fra sidste gang. Der var noget, man skulle gøre et eller andet der. Ja,
Der er, hvad hedder det, i elevator der. Ja. Der er der en, der hedder stick trim when available. Hvis du bruger den, så er jeg ikke sikker på, at du kan bruge trim på knapperne. Ja, okay, så den skal slås fra. Ja. Okay. Yes. Hvis du stadigvæk har lavet frame rates på Danmark, så kan det være et spørgsmål om at gå ind i, hvad hedder det, ind i Nvidia-indstillingerne, og så kigge lidt på, hvordan de står. Ja. Men prøv lige det her en gang, Markus. Okay. Ja, det er noget bedre nu. Og så kommer jeg lige til at tænke på, om der skulle være en opdatering til Danmark 4, fordi Chris og jeg, vi redigerer faktisk noget omkring Kongsted. Ja. Når det er den, der hedder Update 4.1. Ja, lige præcis. Fordi den, du har fået nu, det er 4'eren. Jeg tror, du skal prøve at installere den, der hedder Update 4.1. Den fylder ikke så meget, så den kan du godt hente den fra. Ja. Det er bare nogle objekter, vi har fjernet, som lave framerates omkring okay. Arnborg og lige præcis Kongsted, så vidt jeg husker. Ja. Og jeg skal bare erstatte de 11 filer med samme navn. Ja. Alright. Så prøv lige at se, om det hjælper lidt på din framerate så. Jamen, den var kørt næsten 200, da det var, jeg var inde sidste gang. Ja. Jeg ved ikke. Jamen dog. Men jeg kan lige prøve at se, fordi jeg kunne nemlig ikke. Er det ikke noget med, at man skal trykke på det midterste musehjul for at kigge rundt? Nej, højre, mener jeg. Eller venstre. Ja. Okay. Nå, det er fordi, jeg er vant til det. Det er nemlig min anden simulator. Det er nok godt derfor. Men jeg har sat min, hvad hedder det, hat op til at køre det på joysticket. Ja. Har du knapper til trim, Markus? Ja, jeg har to knapper her, ja. Det er super. Trim og flaps, det er sgu det vigtigste. Det kører fint, kan jeg se. Det er godt. Det eneste, jeg mangler, det var, jeg kan huske, du har noget med, du har lavet nogle skyer, eller andet. Ja, dem kan du lige, dem kan jeg lige hjælpe dig med at finde, øjeblik. Ja, I så godt, når I kommer så langt. Jo, tak. Jo, tak lige meget. User disconnected from your channel. Ja, hvis du går ind i mappen igen og kigger. Jeg har den her kondorskyer, hedder den. Ja, kondorskyer, lige præcis. Så er der enten teamskyer eller clouds, Chris. Ja, jeg tror umiddelbart, at Chris er de bedste faktisk. Men det kan du prøve dig frem med. Husk lige at tage en backup af de gamle skyer. Ja. Min skyer, der er der en backup med, ved jeg. Jamen, jeg henter bare dem begge to, så kan jeg sidde og lege lidt med dem. Ja. Hvem jeg synes, det er. Og der skal jeg gå ind i
Er det world og så clouds? Ja, lige præcis. Så bare hive dem ind. Der. Jeg kan se, de hedder noget forskelligt. Clouds 1, 0 og så ingen, og så står der .tga bagefter. Har du lige lavet lige en backup af de gamle skyer først? Ja, ja. Ja. Jeg har smidt den ud på skrivebordet. Så kan du prøve crisis først. Yes. Ja, de skyer har det sådan set en modifikation af krisis, men det er lidt anderledes skaleret, fordi jeg havde et AT-kort på et tidspunkt, der gjorde, at skyerne de havde helt forkerte proportioner. Nå. Ja. Skal jeg lukke konto op og ned? Ja, det gør jeg. Det er nok en god dag. Du kan lige se, om det virker. Ja. Og så kan du prøve med mine skyer bagefter og se, hvad du synes er bedst. Ja. Jeg kan se, der er noget mere, eller nogle flere filer i din. Skal jeg bare alligevel bare tage dem alle sammen og putte dem ind i? Ja, grund til, at der er flere filer, det er fordi backuppen den faktisk ligger der. Ja. Hvad synes du om kriseskyer? Ja, de var fine. De så i hvert fald bedre uden den default. Ja, helt sikkert. Mine, de fylder nok ikke så meget som krisis, men det ved jeg ikke. Nu er jeg vendt mig til dem. Jeg er glad for dem. Ja. Jeg synes, de var lidt, hvad kan man sige, lidt, der var lidt popcorn over dem. Ja. Og så var de var lidt... De var meget grå i det, men de er lidt klart bedre end lidt for meget kontrast, ikke? Jo. Ja, jeg synes, jeg er personligt mere til dine. Ja, men så er det dem, du skal tage, Markus. Mm. Yes. Men nu kan du udforske vores Google-drev. Det kan være, du finder noget, du kan bruge, så... Mm. Yes. Det seneste, jeg har haft gang i, det er en, hvad hedder det, kunstig horisont. En kunstig... Nå, så man kan... Flyve skyflyvning. Ja. Og det må du lige få på et senere tidspunkt. Der ligger... Ja. Jeg skal også i scenen her, fordi jeg skal jo op til, at jeg skal ud og flyve 750 km i morgen. Sådan. Ja, det er spændende at se, om det kommer til at lykkes, men... Ja. Har de lovet godt vejr til det? Ja, allerede fra klokken 10 vil der være 1200 meter, og så vil man gå op til 1600-1700 meter i løbet af dagen. Spændende. Det lyder godt, Markus. Ja. Men vi ses, Tim. Det gør vi, ja. Og du må godt poste noget fra din flyvning eller opstarten på den anden på vores Facebook.
Det skal jeg nok ikke spørge, om jeg kan få taget et billede. Så. Ja, det lyder godt. Held og lykke. Vi ses. Og sov godt. Tak. I lige måde, hej. Disconnected.